Okay, i den her video der vil vi se på, hvordan man bruger Mabel til at løse opgaver med binomial fordeling. Så hvis vi siger, at vi har x, som er binomial fordelt med ansatsparameter n, og det kan være, at det var den vej 8, og sandsynlighedsparameter lille p, som var, det kan være, at den var 30%, altså 0,3. Så hvis man så gerne vil regne sandsynligheden for 4 succeser i 8 kastud, 8 gentagelser. Så det kunne fx være, det kunne man jo skrive som p af store x lige med 4. Så måden man regner det ud i Mabel på, det er, at man skriver, på det første så starter man ved at sørge for, at widgym er slået til. Og så skriver man bin pdf, så skriver man først, hvad ansatsparameterne er, og så skriver man sandsynlighedsparameterne op, og så skriver man det antal succeser, man gerne vil have. Så det vil sige, i det her tilfælde, der skriver vi altså bin pdf. bin det står for binomial fordeling, p står for probability, så vi kan regne sandsynlighed ud, så vi skriver 8,0.3,4. Og så regner programmet ud, at der er 13,6% chance for det sker. Hvis vi derimod gerne vil regne ud, hvad er sandsynligheden for mellem 2 og succeser for den her binomial fordeling, så skal vi så skrevet op, der vil det altså være, at x skal ligge imellem 2 og 5. Så skal vi bruge den kommando, der hedder bin. Så skal vi bruge cdf, fordi vi skal regne ikke én sandsynlighed ud, men det her det er jo virkelig flere sandsynligheder. Så skal vi skrive n og pn, og så skal vi skrive de to grænser, altså de to tal, som x skal ligge imellem. Så det er jo altså det her tilfælde 8 gentagelser, sandsynlighed på 0,3, altså 30% basissandsynlighed. Så skal vores variabel ligge mellem 2 og 5. Så det er der altså sandsynlighed 73% for. Vi kan lige tage den sidste, hvis man bliver spurgt til, hvad er sandsynligheden for, at x er mindre end eller lige med, altså mindre end eller lige med 6, så skal man igen bruge bin cdf, hvor det står for kumulativ, altså noget, der er lagt sammen. Så skriver vi igen først ansatsparameteren, så sandsynlighedsparameteren, altså sandsynligheden for en succes, og så skal vi jo være under 6, så det vil sige, at vi skal gå fra 0, som er det mindste antal succeser, hele vejen op til 6. Og det er der så 99,9% chance for. Hvis man derimod som det aller sidste bliver spurgt om, hvad er sandsynligheden for, at x er større end eller lige med 3, så kan vi igen bruge bin pdf, fordi det er igen noget med flere forskellige sandsynligheder. Vi skal bruge pdf, når der kun er én sandsynlighed. Så skriver vi igen ansatsparameteren, sandsynlighedsparameteren ind, og så skriver vi, at nu er den nedre grænse jo 3, og den øvre grænse det er så n, så det er 8 i det her tilfælde. Så sandsynligheden for, at det sker altså 88%.